så er der drivjagt i dag. Og det er her ved Kolding, hvor jeg faktisk også var med på en drivjagt sidste år. Vi har trukket lod om, hvor vi skal sidde henne. Og jeg har faktisk fået fuldstændig samme plads, som jeg havde sidste år. I år. Der løber lige en hare der. Ja. Ja, man kan faktisk se en del spor her. Det er minus 1 grad, som I kan se, dejlig sne. Lækkert vejr, men det blæser også en del. Så her hvor jeg skal sidde, det er et tårn, der står hvor det er ret åbent her. Så jeg er godt pakket ind. I dag har vi fået at vide, at der må skydes ræv, må skydes dåvildt og kronvildt op til og med spidshjort. Så ikke nogen større hjorte, og råvildt skal vi jo helst undlade at skyde. Det blæser af helvede til, og det er minus 1 grad. Men det skal nok gå. Der er heldigvis, hvis jeg dukker mig lidt ned i tårnet her, så er der heldigvis lidt læng. Så det går. Men det bliver ikke nogen fornøjelse at sidde her. Jeg håber, der kommer noget action. Lige kommet besked rundt, at der er både kronvildt og dåvildt op at løbe. Så, og der er kommet, jeg tror jeg har talt 6 skud indtil videre. Kom 3 forholdsvis hurtigt efter hinanden her før. Så nu er det med at være på dupperne. Fy for pokker, det er koldt. Det blev sgu ikke til noget i dag. Masser af råvildt.
og 2 harer. Jeg har set, altså, der kom så meget råvildt tæt forbi. Men det beskeden lød på, at råvildt var ikke jagtbart i dag. Men jeg er spændt på at se, hvad der er lyttet nogle skud, så jeg håber, der ligger lidt kroner og dårvildt. Forhåbentlig kan jeg selvfølgelig også være ræve. Nå, lad os se, når vi kommer tilbage, hvad der er blevet skudt. Jeg kunne ellers godt have brugt en varm riffelpibe og lyddæmper og varme fingrene på, fordi hold op, det var koldt og sødt der. Så er det midt i januar efterhånden. Nu er det en af de sidste chancer her. Måske kan jeg tage ud i morgen også, men det tror jeg ikke, jeg når mere i år. Som I kan se, så her på Koldingvejen, der er sneen ved at forsvinde. Der har tøet lidt. Lige nu tror jeg, det er lige omkring frysepunktet. Den kommer så lige op og på lidt tø i løbet af dagen. I morgen skulle det til gengæld være frost det meste af dagen. Men næsten ingen vind. Og nu sætter jeg mig ned i skoven. Nu hvor der ligger lidt sne i skovbunden. Og der ikke er noget vegetation vigtigt, så gør det lidt nemmere at se dyrene. Så nu håber jeg på, at selvfølgelig på, at det der skide dårvildt, de dukker op. Men ellers, så tror jeg, altså i dag, da vi er ved at være derhen, hvor det er sidste chance, så jeg har egentlig ikke skudt noget råvildt her i løbet af efteråret. Forhold. Der er det umuligt at komme ind lydløst ind til tårnet. Så nu må det knase lidt, og så forhåbentlig så, når jeg har sat stille lidt tid, forhåbentlig så begynder dyrene bare lige at trykke sig lidt, hvis der er nogen i nærheden. Heldigvis, så er det ikke knasfrossen det er sådan lige på grænsen. Så det kan faktisk godt være, at jeg kan komme ind, uden det knaser alt for meget. Men der var dobbeltet. Der løb simpelthen lige noget dobbelt ud der. Shit. Men okay, nu sætter jeg mig ind i tårnet. Så kan man håbe på, at de kommer frem igen.
der var ikke et dårdyr, men det var en rå. Og ja, det er i hvert fald gået til fryseren. Og tjekker lige kameraet, om den ligger der. Men jeg kunne simpelthen ikke lige se den i kikkertsigtet. Du kan se, okay, den ligger endnu længere væk, end jeg lige regnede med. Den ligger derhen. Du kan se det. Super. Den er... Jeg tror, den er... Ej, jeg skal udenom det her, for der er simpelthen... Det her, det kan jeg ikke gå igennem. Men dyret ligger lige derhen. Og ser ud som, at den er forendt lige på stedet. Så super. Så vil jeg lige få brækket det dyr. Så her har vi dyret. Er det til udgangshullet? Jo, den er der. Godt. Det ser helt perfekt ud.